Jeg skal have den der på ryggen. Vi har ikke den der store på ryggen. Nej, så kom på. Men jeg har ikke Ja. Og så skal jeg prøve at kigge, om der er noget i det der øje, der slår ud i morgen. Det var kød i dag. Jo, så skal jeg Ja. Så skal jeg købe noget sport. Du kan godt godt ud på den sidste dag. Nej, det Nå, så er det lige ved det. Ja, ja. Det er god. Fungerer heller ikke helt. nej, den kunne jeg også smide ud. Her. Tak.